Forfatteren Martin A. Hansen og maleren Haugsten Mikkelsen, de rejste rundt i hele Danmark og så på vores gamle kirker, romanske kirker. Og da de kom her til Fornum Kirke, så udbryder Martin A. Hansen: "Ædler og hus er ikke set magen til her til lands." Han var meget betaget af kirkerummet her, hvilket jeg godt kan forstå, for stenkirken her er underskøn. Og da jeg får opgaven at skal udsmykke kirken her, der går jeg ind og ser barokaltertavlen her bag mig, som er 3 etager høj. Og det var utroligt, at jeg skulle lave så mange billeder til en altertavle. Det overvejede jeg, hvordan jeg skulle løse, og jeg løste den med lyset forneden og mørket imellem og lyset igen. Og jeg har gjort mig mange tanker, men det blev en bred afslutning på det, for Nationalmuseet vurderede, at de 3 øverste billeder var af sådan en beskaffenhed, at de skulle bevares og ikke måtte dækkes til. Derfor ender det med, at de 3 nederste billedfelter, det bliver så opgaven. Og jeg koncentrerer mig med at lave et nadverbillede, hvor lyset er placeret der i midten, og på hver sin side har du så mørket og lyset, som en helt flade. Og det er for at skabe ro. Du kan se altertavlen opleves meget, ja, der sker jo virkelig meget i altertavlen, og derfor skaber jeg en ro ved at centralisere det. Motivet, som er i midterfeltet, er et nadverbillede, og der er et Guds lys i midten. Og Guds lyset skaber jo det uendelighed ind i billedet. Det, der slog mig, det var, at da vi tømte kirken for inventar, og den stod helt nøgen og bar, altertavlen var båret ud, så sker det, at lyset her mod øst, at vinduet mod øst, står der jo, og lyset kommer igennem, og en dag, jeg står herovre, tidlig morgen, går lyset ind og rammer direkte på det stenalterbord, der er inde under det alterbord, der er nu. Der er inde under det gamle oldealterbord. Og der rammer lyset, og det gibber i mig, og så tænker jeg, der kan simpelthen ikke være noget mere helligt end det lys. Det var da det mest fantastiske. Og det er også det, kirken er bygget op efter. Og tanken var, at lyset fra øst, fra paradiset, det var det, som var budskabet i kirken her. Også selvfølgelig blandt andet. Og så kom diskussionen med menighedsrådet, om ikke vi skulle lade kirken stå sådan i sin nøgenhed. Det kom der altså en brat ende på, fordi Nationalmuseet har det sidste ord, skulle have sagt. Og de sagde, nej, I skal have jeres barokaltertavle, og det er dermed blev det vedtaget. Men spørgsmålet ligger der, og det er en spændende at tænke på, at der er et lys herude fra paradiset, som lyser ind i kirken bag altertavlen. I prædikestolen har jeg arbejdet med at skabe naturen, som jeg bringer ind ud fra Limfjorden. Den smukke natur, der er lige her udenfor, bringer jeg ind, så at man søndag efter søndag kan sidde og opleve den natur, som man er omgivet af. Og samtidig så har du præsten, som står med sin prædiken, og jeg har ikke gået ind i en fast budskab. Det er et meget åbent budskab, jeg har sat på prædikestolen. Sådan at når præsten taler, så er det hans ord, og den søndag, og netop den søndags tekst, der bliver betydningsfuld. Men for at få det hele til at hænge sammen, havde jeg også opgaven at lave farvesætning. Og som du ser, så har jeg gjort det, at jeg har det gyldne kor, det gyldne billede, og for at spille op til det gyldne kor, har jeg gået ind og lavet en farvesætning her med mørke bænkegavle, fordi så kommer du fra mørket, som sådan en allé, op til koret, det gyldne lys, for at underbygge det. Samtidig er det, at kirken er jo meget hvid og lys, meget hvide flader, og de her meget store hvide flader, der synes jeg, at bænkene til det gule gulv giver en karakter i kirken.